højt. Der er ikke noget at stemme på, vel? Det gør det. Den der. Du var klar til at sætte det i gang. Men nej. Ja. Den kører jo nu. Nej. Kør. Crazy. Det er nok ikke helt registreret ind, hver gang man trykker. Måler du? Ja. Jo koldere den bliver før vi prøver at køre den igen, jo Det brænder ikke som sidste gang. Det virker som om den kan køre i lang tid nu. Skal jeg prøve at give slip på krydsningen, eller? Ja, du kan få det. Se hvad der sker. Jeg ved ikke om jeg kan det. Nej, den kører altså ikke. Jeg kan ikke køre. Det vil jeg ikke. Jeg stopper den her. Vi har 76 sekunder på den. Vi slukker for den? Ja. Men Kører uden varme. Var det kun på et stearin i stedet? ja. Jeg tror nok lige, den her virkningsgrad. Vi har stoppet i gang med at stemme. Jeg tror simpelthen, det er måske noget gammelt til, når du varmer op. Ja, det vil sige det. Mangler I meget for at være færdig med målingen? Nej, ikke så det. Og jeg bare ved stadig, ikke? Og det griner. Den er vild, den der. Det var fandme sejt lige før der startede den. Det synes jeg godt nok var vildt. Det var lige...